Hello, here's a comb, here's a fine comb, and here's a super fine comb. This is something I have wished for myself for about a year because I've got rheumatism and a lot of things is difficult for me to do with my fingers now. But with this super fine comb I can do anything again. So 48 teeth have we got on this one. And with the little butterfly instruction you can learn some of the things you can do with it. Surely there'll come more, because now the world is open for me again. Hallo. Also, wir haben Kamm, Feinkomb und wir haben Superfine Kamm. Und mit dieser Kamm kann ich wieder viele Figuren machen in Quilling. Ich habe für ein Jahr Rheumatismus gehabt in meine Finger und viele Sachen ist schwieriger geworden für mich. Aber mit diesem Kamm kann ich wieder machen. So, ihr könnt euch freuen, viele Sachen zu sehen wieder. Mit diesen Schmetterlinge, da lernt ihr einige von den neuen Techniken, aber da kommt natürlich mehr. Aber hiermit habt ihr einen guten Anfang. Se, der er jo kam, og der er fin kam, denne her. Og så er der super fin kam. Og det er noget, jeg har ønsket for mig selv i et stykke tid, faktisk et år. Der begyndte jeg at få slidgigt i mine fingre, og det er noget værre bøvl at bruge pen, quillingpen. Så derfor har jeg ønsket det her, for så kunne jeg regne ud, at så kunne jeg lave mange af de figurer, jeg har svært ved at lave nu. Så nu kan I bare vente jer. Og med den her lille instruktion på sommerfuglene, der kan I øve jer. Jeg kan også skabe nye sommerfugle, men de ser jo ud som om det er penfigurer, men det er altså lavet på Superfine Quilling. Og med de teknikker I lærer her, der er et godt stykke vej, men der skal nok komme mere. Prøv denne her allerførst. Rigtig god fornøjelse. Viel Spaß dabei!